velkommen til Mama Shops julekalender. I dag er det blevet den 8. december, og vi har glædet os rigtig meget, fordi nu er det blevet anden søndag i advent, og det gør, at vi skal tænde adventskransen. Ja. Og i og med, at det er blevet den 8. december og advent, så har vi i dag en rigtig stor præmie, du kan vinde. Fordi i dag, der har du nemlig mulighed for at vinde det her store køleskab. Og hvad der godt kan være lidt svært at se på videoen her, så er det ikke hvidt. Det er et rosa køleskab. Og hvorfor er det rosa, Martha? Det er fordi, det er et køleskab, vi har fået specielt lavet til mamashop.dk. Så vi er de eneste, der sælger det her rosa køleskab. Og det er limited edition, så vi har det kun i en begrænset periode. Det er rigtigt. Og der laves kun 180 stykker af dem, og de er kun til salg her på Mamashop. Og når de er solgt, så kommer der ikke flere. Du har altså mulighed for at vinde en af de 180 køleskab. Det er det, der står lige her ved siden af os. Det eneste, du skal gøre, det er at hoppe ind på mamashop.dk og åbne dagens love og løse dagens udfordring. Så er du med i konkurrence om det her køleskab. Og så håber vi selvfølgelig at se dig igen i morgen, fordi det er sådan, at vi hver dag frem til december har du mulighed for at vinde en ny gave. En af de mest populære julegaver på shoppen. Så kom ind på Mamashop i morgen og vær med i konkurrencen i morgen. Rigtig god jul. Vi ses. Vi ses.